Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 17 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi skal altså bare fortsætte, hvor vi slap sidst, og vi har lige afsluttet, januar transfervinduet, og vi så hentet helt tre spillere ind, fire spillere faktisk, i Gabriel Jesus, Batshuayi, Lacazette og Kuchawiak. Og vi forestiller os bare, som sagt, direkte ind i næste kamp efter, som jeg sagde i sidste episode. Vi har altså en lidt svær kamp, to lidt svære kampe her i de næste par ugers tid mod først Manchester United og så mod Arsenal. Så vi stiller os op først her mod Manchester United med følgende holdopstilling. Begovic mål selvfølgelig, han tager over efter vi har solgt Courtois for at få fat på Lacazette, som sidder på bænken i den her kamp her, fordi han ikke gjorde det så godt sidst mod West Bromwich. Batshuayi får chancen fra start, Kuchawik selvfølgelig beholder sin plads på midtbanen, og Hazard han ligger ude på kanten. Kuchawik finder Eden Hazard, der sætter masser af fart, sætter næsten daglig blind dag, skyder på mål, går lige forbi. Så sætter Luke Shaw fart, så skal Daniel Alves altså ned og følge med. Det kan han ikke rigtigt. Laporte over for Rooney. Indlægget kommer, den skal væk den der. Okay, ikke ordentligt clearet Marcelo. Bliver fanget Hazard, og der bliver altså ført til halvlejen der. 0-0, fin halvlej, altså som, jeg ved ikke. Personligt så kan jeg egentlig godt prøve en uafgjort mod United her, vi kan se, ja, der har faktisk ikke været så meget rigtigt at komme efter. Så ja, vi kører den stille og roligt i stilen. United kommer heller ikke, altså har heller ikke rigtig noget at byde på, som jeg skal se her, så fornuftig halvleg. Jeg tænker, at jeg lige hurtigt vil smide Willian ind i stedet for Pedro på højre kanten, det er også. Fælder Batshuayi. Kuchawiak finder i den her, så han har masser af fart i vingene. Dribler ind i banen, en Hazard kommer igennem forsvarsspilleren, det er også. Der er straffespark, ja tak, han bliver lige fældet der. Eden Hazard, og vi får altså straffespark, og det er Yaya Touré, der skal sparke. Står over for Deria her, og han sparker den ind til 1-0 for os, Yaya Touré, ligesom han gjorde det imod West Bromwich. Vi får også et straffespark i anden halvleg, min næste var i West Bromwich kampen, og så scorer Yaya Touré, og den står 1-0 til os. Ja, fin tur, Eden Hazard får taget, og Yaya Touré, han scorer for selvfølgelig ikke på straffesparkspletten. Kom så, den har du fat i, Daniel Alves. Oh my god, du må ikke blive sat af af Martial der. Fantastisk indlæg også. Der var ikke offside på Rooney. Kom igen, mand. Well, vi står altså nu i 75. 20. minut. Vi kan tage tilbage. Jeg tænker, vi lige skal have lavet de sidste udskiftninger med det samme. Jeg vil gerne lige have lidt mere kraft ned i forsvaret, så vi sætter altså Ronaldo i stedet for John Terry, og så Barbara i stedet for Marcelo. Så kører United til rigtig fin kontra, rigtig forkørt, men Rooney han ser ud faktisk en lille smule op. Hovedkanten til Luke Shaw. Bare væk med den der. Og igen. Nej, okay, der var ikke... væk med den der, tak. Der var lige pludselig pres på der. Damn, det var tæt på. Godt det der, Daniel Alves. Over til Yaya Touré. Stille roligt videre til den her, så er kun 2 minutters tillægstid. Skal vi lige bare holde på bolden. Ser lige ind i midten. Det er Barbara, der ligger helt der. Okay. Bliver taklet, men Batshuayi har den stadig. Fælder Barbara. Nå, okay, vi kunne ikke lov til at gøre angrebet færdigt, men fint nok. Vi vinder kampen 1-0. Og Batshuayi, jeg ved godt, at I ikke set hele kampen. Godt nok selvfølgelig. Jeg viser kun highlights, men Batshuayi har virkelig, virkelig godt. Det godt har fungeret fuldstændig perfekt som spilstation. Vi også lige så der til sidst. Eller så vi en. Nej, nu tror jeg blandet sammen. Nå. Anyways. Batshuayi spillede en fantastisk kamp, selvom han ikke scorede. Så det. Det var en okay kamp i hvert fald, og vi vinder som sagt 1-0. Så er det roligt, altså vi får det straffespark, som vi har brug for, så vi scorer på de chancer, vi har, og vi vinder 1-0. Fantastisk. Men anyways, vi fortsætter så bare direkte ind i næste kamp mod Arsenal her, og således ser holdopstillingen altså ud. Lidt ændringer i forhold til sidste kamp, det er faktisk fordi, at den her Arsenal-kamp ligger allerede så 3 dage efter, vi lige har spillet mod United, så det er klart, at mange af spillerne er træt. Det kan vi også se, altså både Kuchawiak, Terry, Alves og Hazard. Så... jeg har prøvet at skifte det ud, blandt andet Yaya Touré var også meget træt, Batshuayi, Eriksen og så videre var træt. Også Marcelo, så har jeg så sat Barbara ind på venstre bakken. Terry han beholder sin plads lige pt, fordi Laporte var også meget træt, så ham kunne jeg ikke bruge i stedet for. Her satte Loftus-Cheek ind i stedet for Yaya Touré, og Skarren i stedet for Christian Eriksen selvfølgelig. Eden har så fået lov til lige at blive ind, for jeg spillede faktisk rigtig godt i sidste kamp, og så har vi så Jorginho på bænken til at skifte ind, hvis det skulle være. Willian er tilbage i startopstillingen igen, og Lacazette får lov til at starte frem for Batshuayi i den her kamp. Jeg ville gerne have haft Batshuayi ind i den her kamp her, men problemet er, at Batshuayi er okay træt, og jeg vil ikke køre alt for meget på ham. Så vi stiller os, at Lacazette er den, der er fuldstændig frisk. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen.
den bruger vi. I den er sejt frem til her. Okay, oh, okay. Lacazette med bolden. Dribler godt igennem. Skyder på mål, Lacazette. Ah, lige på tjek. Godt træk af Sanchez. Sætter altså lige manden af. John Terry kan ikke rigtig komme ud til ham. Naldo, han sætter faktisk Naldo af. Fantastisk turen fra taget Sanchez. Kom væk med den der, tak. De har stadig bolden, Arsenal. Kan ikke rigtig få den clearet. Sådan der, godt lost his cheek. Godt det der ind af Sart. Ah, okay, bliver så lige færdigt. Heller ikke rigtig nå at køre kontra der, men... Ja. Det er jo sådan her, jeg sidder efter hver eneste halvleg efterhånden og sidder og siger, fin halvleg, der har ikke været så meget at komme efter, bla bla bla. Og det er jo sådan det er, altså vi kan se statene, ja, de har haft en 90% boldside, og Arsenal, de har bare spillet den fuldstændig rundt. De har ikke engang haft den eneste tak. Nå, vent, nej, jeg kigger forkert. Ja, de har haft en tak med, okay, lige meget hvad jeg sagde. Men jeg tænker, vi lige skal lave det udskiftning, fordi Hazard, han ser godt nok død ud, det kan man også bare, altså, man kan bare se det på ham. Så det er jeg også inde på venstre midten i stedet for, ja. Kunne man putte Naldo op på CDM, og så tror jeg, vi sætter Miyaska ind på højre center, bare faktisk bytter lige rundt sådan der. Og så gemmer vi lige den sidste udskiftning indtil videre. Frem til Jorginho. Naldo har den. Finder Lacazette. Lacazette, det er fantastisk træk, han får taget. Kan ikke rigtig komme igennem, desværre. Godt forsvarsarbejde af deres spiller i dag. Well, 24 minut, og der har jeg ikke rigtig været så meget lige siden. Arsenal har lige haft et par chancer, jeg godt nok gik lige. Jeg tror ikke, jeg tager dem med, fordi der har ikke været noget sådan fantastisk. Meget har det været sådan meget svagt skud udefra, så lige på målmand og så videre, men fint nok i hvert fald. Vi kan se, at vi har lidt vælge mellem her. Jeg gider ikke rigtig til at skifte nogle af de her tre spillere ind, fordi de er meget trætte, så altså, de får ikke rigtig den ordentlige, hvad kan man sige, pause, de havde brug for i den kamp her, så jeg tror også, at vi skifter Gabriel Jesus ind i stedet for Lacazette op på toppen og ser, hvad han kan. Altså, ja, dens anden kamp med spiller i klubben her, så ja, det altså, jeg har ikke rigtig nogen forventninger til ham, så lad os bare se, hvad han kan. Et minut tillægstid, så skal det være nu, hvis vi skal have en sidste chance. Nix, det kunne vi ikke nå. Og kampen minder altså 0-0. Meget, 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 meget kedelig kamp. Og det er jo sådan, vi gør det meste. Vi får de fleste af pointe hjemme. Det er bare, vi spiller en røvkedelig kamp og tager de chancer, vi har. Men den der kamp havde vi kun nok ingen chancer overhovedet. Arsenal havde den, som I kan se derude, men det var ikke rigtig noget specielt at komme efter egentlig. Ærgerligt, Gabriel Jesus ikke fik mere spilletid. Jeg skiftede ham ind i... I så det, var. Vi stod i 84-20 minutter, jeg skiftede ham ind. Han kom ind i 90-20. Vi nåede at spille bolden op, og der blev flot af. Så ja, desværre får han ikke rigtig sådan rigtig ordentlig spilletid, men sådan er det. 0-0 stadig fint resultat. Men vi fortsætter så bare direkte ind i tredje og sidste kamp i den episode her, og holdopstillingen ser således ud. Vi havde stadig utrolig mange trætte spillere efter den sidste kamp mod Arsenal, hvor der også blev løbet rigtig meget. Blandt andet, hvad hedder han så, Eden Hazard var meget træt, han står derude i venstre side. Vi har ham godt nok ikke med i den her kamp her, fordi han var meget, meget, meget træt. Vi har så Kennedy, der får lov til at starte op på venstre, men igen, det er lang tid, han har spillet for os faktisk. Daniel Alves er meget, meget træt. Vi har ikke nogen direkte udskiftning for ham desværre. Men jeg skal Laporte træde altså ind som centerback makkerpar i den her kamp her. Lad os se, hvad de kan sammen. Vi har også Hector på bænken. Vores her helt fjerde centerback eller sådan noget. Og så har vi også Gabriel Jesus igen på bænken, som angriber, vi kan skifte ind i stedet for Batshuayi. Vi lader nu på højre kanten. Er også meget træt, men vi havde heller ikke nogen direkte udsætning for ham. Så vi må bare se, ja, altså, vi må bare se, hvordan det går. Christian Eriksen med bolden. Frem til Daniel Alves. Daniel Alves finder Christian Eriksen igen. Kommer ind, hvor der er meget tæt. Meget, meget tæt. Kuchovic er faktisk tæt på at score til første mål i klubben for os der. Men det sidder lige på målmanden. Lille frispark til os her. Kennedy skal lægge den ind over. Spiller den kort til Christian Eriksen, tror jeg bare. Ja, jeg skal gøre det. Lægger den af til Marcelo. Marcelo skyder ud fra. Sidder lige på målmanden, hvis man kan ikke rigtig holde den. Lige ved han giver en retur til William. Skal være sidste chance for os. 200 stykker tid er så småt løbet ud. Lægger den lige af til Daniel Alves her. Så skal det i hvert fald være nu. Det er godt driblet af Daniel Alves. Skyder på mål. Sidder meget lige på, men Batshuayi hætter på stolpen. Og Batshuayi er så tæt på at score sit første mål i Chelsea-trøjen, men den sidder altså lige på stolpen der. Damn, hvis vi havde scoret den der, det kunne være så fantastisk at gå til pause med 1-0 føring, men desværre ikke i den her omgang. Det er godt spillet rundt af Newcastle. Et skud, de får fyret sted, der man godt taget Begovic.
Spiller den kort til Willian. Willian ud på kanten, finder Batshuayi. Hvad kan Batshuayi? Skal han have sit første mål? Skyder på mål, den... Nej, den går lige forbi. Oh my god, det var så tæt på det der. Vi får et hjørnespark igen lige efter. De prøver at spille den ud til Batshuayi igen. Han står der igen, ja. Dribler ind i banen, kommer udenom der. Batshuayi skyder på mål, sidder lige på målmanden. Jeg tror, jeg følger os op og gør det til 1-0 til os mod Newcastle. Her er fuldstændig fortjent mål, vi får. Ærgerligt, at Batshuayi godt nok ikke lige får fat i målet, fordi det var faktisk utroligt godt lavet af ham. Men jeg tror, at det er en eller anden, godt noget. Godt sætte ind, stille og roligt. Ja, 1-0 til os. Og efter det mål, så tænker jeg, at vi lige hurtigt skal have lavet en udskiftning eller to. Jeg vil så gerne have Gabriel Jesus ind. Men det er bare sådan, at jeg vil også gerne have Batshuayi til at spille. Jeg kan sige, at Jesus faktisk godt kan spille venstre midt. Så hvis Kennedy han nu rykker ned på venstre bakken i stedet for Marcelo, sætter Jesus ud på venstre kanten, og så sætter vi Pedro ud på højre midten og Hector ind i stedet for Miasca. Ja, sådan der. Well, de 3 minutter er så smart ved at løbe ud. Jeg tror også dommeren fløjter vel af efter den chance vi har haft lige her. Pedro, nå, det fik vi så ikke engang, men okay, fint nok. 1-0 bliver den altså også fortjent sejren. Vi burde faktisk have vundet med mere, synes jeg. Ja, der kan I bare se statsen, men fint resultat stadigvæk. Altså, det kan godt være, at man kan sidde her og sige, ja, vi skulle have vundet med mere og så videre, men altså, når det kommer til stykket, vi vandt, vi får 3 point. Altså, mere end egentlig kan komme efter jo, så ja, det er jo fint resultat altså. Og vi får de 3 point, vi har brug for i titelræset, og vi er altså taget ind i februar her. Og vi kan lige tjekke kalenderen en gang, hvornår vi skal spille næste gang. Det er altså mod Watford, og så har vi også vores 8-dels finale, ja, kamp imod Olympiakos i Champions League. Så det bliver altså meget spændende at se. Men for nu så kan jeg så lige tage et kig på stillingen. Vi fører altså med hele 16 point ned til United. Vi har godt nok en kamp i overskud, men stadigvæk egentlig en rimelig stor føring. Og jeg tror egentlig, altså det vil næsten så småt være, at vi ikke kan tabe ligaen. Altså det er jo næsten lige før vi får så stort et forspring, at vi allerede vinder den i marts eller april eller sådan noget. Det er helt vildt, mand. Men ja, det var altså det for den her episode her. Jeg håber virkelig, at nyt videoen alle sammen. Tusind tak fordi I så med, selvfølgelig som altid. Vi er så smart ved at vejs ende. Jeg tror vi har sådan 5 episoder tilbage nu efter den her. Så ja, udover det, så er det så ikke rigtig end at sige, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.